Okay, vi er Mikkel og Mathias, og vi har sgu lavet en hjemmeside. Det er den, du ser her. Dens formål er at informere folk om, hvilke forskellige typer æg, som danske supermarkeder sælger. Altså vi har vores sådan, indeksside her, med en menu, med nogle undersider, og så har vi også en videoafspiller element. Ja, hvad? Nå, ja. Det er bare embedded fra YouTube. Ja, bum. Så kan vi klikke videre til menuerne, hvor mere information om de forskellige ting, og så klikke tilbage til forsiden, og fra så ind her, så fra de forskellige ting videre. Så lige meget hvad for en side vi er på, så kan vi vælge alle de andre sider. Ja. Til at manipulere rundt. Ja. Jeg håber virkelig, den optager lyden lige nu. Tror. Okay. Jeg burde måske lave en test. Anyways, jeg skal se på programmeringen for det. Vores hjemmeside er bygget op af noget HTML og noget CSS i form af vores sider og style sheets. HTML'en er den, der siger, hvad indholdet på siden er, og CSS'en det er, hvordan det ser ud. Vores HTML består af et head, der er sådan mere generel information omkring, hvad siden går ud på, for eksempel hvilket style sheet den skal bruge, og hvilke titel den skal have heroppe i din browser. Så kommer der noget body, det er stort set alt indhold, du skal have der. Der har vi lavet div tag, det er for at få den her ramme, og den har vi givet i en ramme for at kunne referere til den i vores style sheet. Så har vi endnu et div tag. Den indeholder de her to tekster. Den indeholder H1, det vil sige heading, det er en form for overskrift. Og H2, det er også overskrift. Vores overskrift er vores... Altså HTML-koden består af sådan start-tags og slut-tags. Vi har for eksempel et div start tag her, og den indeholder alt det, der står imellem de her to. Du kan for eksempel også have... for eksempel har vi i vores tekst, der har vi et i-tekst. Det gør sådan, så teksten bliver italic, eller sådan... Hvad er det? Skråskrift-agtigt. Ja. Og ja, der har vi forskellige elementer. Vi har nogle div tags, det er mere bare for at sådan holde styr på, hvor tingene er i forhold til hinanden. Så har vi noget indhold her, der har vi en menu, som jeg har givet i det en menu. Den er en UL eller unordered list, det betyder, at det er en listeform, og at den ikke har nogen tal eller tegn ud for sig. Du kan også bruge li, hvor den vil have det. Men vi har en UL med nogle li tags i, med et a, det vil sige link, der så har en tekst, og så slutter den tagget, og dem har vi 4 af. Og så har vi til sidst vores video. Vi kunne ikke rigtig finde ud af at sætte vores bredde og højde i vores style sheet, men så det blev vi nødt til at gøre i HTML'en. Ja, style sheetet. Inden på vores style sheet, der har vi så de her tags, som vi sætter ind på vores indeks. Og det gør, det er bare, at der bliver sat nogle standarder for, at alle ID'er med det her tag, det kommer til at have de her egenskaber. Hvad var det åbnet? Ved hvad det? Ja, så bredden det er det, og højden det, og hvis det er auto. Og så er der farve og baggrundsfarve. Og hvis vi går længere ned her ved menuen, det er sådan det samme, og hernede ved menuen,
der havde vi endnu et menu tag, og her går det så videre, hvor det er LI, og det gør så, at hvor er resten? Nå, jeg tror jeg gjort sådan her. Okay. Sådan så at vores menu her, den bliver i listeform, fordi der står LI her. Og den skal display inline, sådan så det ikke går nedad, men på samme linje. Ja. Og så her, hver menuboks her, hver link, det skal have en padding, sådan så og en farve og en hernede en hoverfarve, sådan så at når vi holder musen over, at det så bliver lilla, for at vise at vi er på den. Vi kan også lige tale lidt om, hvordan man sådan bygger det op-agtigt, sådan så din kode ikke ser mega cancer ud. Du vil generelt have dit start-tag og dit slut-tag på samme sådan indrykning, og dit head, og det, sådan så du hurtigt kan kigge på, hvor dine ting vil være. For eksempel, vi har hele bodyen der, og så et div-tag her, div-tag her, der slutter, og så under det har vi et unordered list element. Ja, er det vel egentlig. Vi har 2 style sheets til vores side. Vi har det, vi bruger til vores indeksside, som den første side altid skal hedde, og så har vi til vores undersider. Det har vi gjort for mere at have sådan et overblik over, fordi at vores undersider meget ligner hinanden, eller de har samme opbygning. På vores undersider, der har vi også, der har de samme opbygning og samme ID, så der kan vi bruge det samme style sheet på dem alle sammen. På vores underside har vi også et section tag her. Det gør det muligt for os at have 2 elementer ved siden af hinanden, hvor her der har vi et billede med en ramme rundt om og en tekst ved siden af et p-tag, det vil sige tekst basically. Vores tekst har vi inde i vores HTML. Vi kunne godt have den som sådan string, som vi refererer til via vores ressourcer, men det har vi valgt at gøre, fordi det skal være meget simpelt. Ja, det er en meget fin side. Den er ikke særlig smuk eller noget, men det er en start i programmeringen. Ja. Har du hvad at sige? Nej, Okay, det er hyggeligt. God oplevelse for hele familien. Bum.